Go. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Og i dag så skal vi lege gemmeleg. Husk at like, subscribe og slå klokken til, hvis I vil have mere af det her. Det er gratis, nemt og lækkert, og lad os så komme i gang med videoen. Forkert sted. Ja. Vi prøver lige igen. 3, 2, 1. Perfekt. Sådan det der. her, det ser meget bedre. Ja, det her er meget bedre. Yes. Så, Der er en legeplads her, skal vi ikke derovre? Jo, du starter. Jeg fanger. Yes. Du er. Så du er Ja. til 30. Okay. Det er gemme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 18, 20, 25, 30, 40, 50, fordi vi deler til 1 nu. Hvor mange timer? 56, 57, 58, 59 og 60. Så går vi bare i gang med at finde dem. Det er et rimelig stort område. Det bliver lidt svært at finde dem alle sammen. Men man kan prøve. Og en fodbold. Det er ikke lige helt, hvad jeg har brug for. Nej, der her rum må vi ikke være. Skal vi lige heroppe. Bil, nej. Kameraet. Vi går lige derover. Så må de kun være heroppe omkring, fordi man må ikke være op hen til fodboldbanen, den er derhenne. Eller helt deroppe af. Kan det kun være herovre, de er? Vi går op her. Vi går op ad vejen her. Og håber, at de gemmer sig heroppe. Så jeg kan se, at de er her. Han så mig ikke. Okay. Jeg tror, jeg bliver nødt til at rykke mig. Så må de være herinde. Jeg tror sådan nogen. Der er han bare der. Jeg er lidt forkølet. Jeg tror sådan en person lige herovre. Kan I ikke lige skrive noget i kommentaren, hvis der I har set nogen? Fordi det kan være kamera, det ser bedre end mig. Så det ved jeg ikke nu ikke helt. Skriv lige noget i kommentaren, hvis I har set nogen. Deroppe er der 100% deroppe. Nej. Ingenting. Gå lige tilbage til stigen. Hvordan kan de være? Jeg synes, jeg hørte nogen lige her omkring. Det er det andet. Kan I se det? Sådan en anden lygtepæl eller det her. Der er heller ikke nogen her. Løb videre. Nu er jeg ikke fundet nogen endnu.
Bare lige for at sige en til. Vi skal lige gå ned og huske at like og subscribe alle sammen. Vi bliver helt vildt glade for det. Jeg tror, nej, vi må ikke være herude. Har vi aftalt? Eller der men også. Så lad os vente nu. Så det vil sige en ting. Nu har været overalt nærmest. Næsten. Er det Oliver? Let's go. Jeg fik ham. Gjorde jeg? Shit, man. Jeg hørte at se en anden derhenne. Var det dig? Eller var det, tror du, det var de andre? Jeg tror, det var de andre. Fanden. Jeg har ikke været der overhovedet. Har vi fundet Oliver? Mangler vi bare de to andre. Nu er vi ved starten igen. De kan godt være herhenne. Der er en kat. Det kan være. De her. Hvad? Ja. Det er vores løbehjul. Der er noget. Det er vores løbehjul. Hvad er chancen lige for at finde det? Jeg har været væk i 3 uger. Det er min lillebrors. Jeg kan jo ikke få løbehjul. Så har vi fundet et løbehjul. Det tæller det også som om, at vi har fundet noget godt, ikke? Nej, det gør det nok ikke, men altså. Hvor fanden er de andre henne? Kan jeg være, de har misforstået opgaven? Hvad siger du så? Vej på løbehjul! Vi ligger lige her ved starten nu. Nu til tilbage. Nu skal vi hen til de 2 sidste drenge. Vent, det tror jeg nu. Nej, okay, det var ikke. Der er en lille baby. Det er ikke noget, jeg ikke kan få fundet dem nu. Det er åbenbart rigtig godt til gange. Jeg tror, vi har været herovre. Lad os se. Her har jeg været. Hvor fanden kan de være? Skal jeg prøve? Vi skal sige kuk-kuk. Sig kuk-kuk! Sig kuk-kuk! Sig kuk! Jeg hørte noget, men jeg ved ikke, hvor det var fra. Hallo, sig kuk-kuk! De er tæt på, ellers havde de sagt kuk-kuk, de havde. De er 100% tæt på. De er lige her i nærheden. Men hvor i nærheden de er,
så et godt spørgsmål. Sig kuk, kuk. Intet for. De er lige i nærheden. Heroppe. Så. De stikker heroppe, ikke? Her har jeg jo været. Kan være, jeg har overset noget. De er jo væk. De er jo langt borte stand. Vi vil lige prøve en sidste gang at sige kuk, kuk. Sig kuk, kuk! Enten så kan de ikke høre mig, eller så er de lige ved mig. Nej. Ja, det er alt for svært. Bare det er mærkeligt, at vi kan få dem nu. De er meget rigtig gode til at gemme sig. Oliver, de er helt væk. Fanden kan de være? Hvad er de herhenne? Der er noget. Svin. Hvor har du set den? Ja, jeg har set den. Jeg har også set de andre drenge. Ja. Dernede. Det var dernede, jeg så den. Altså, der eller dernede? Dernede, ja. Ingen af jer, som der ser med herude, I skal ikke sige til nogen, at jeg så dem hernede, drenge. Okay? Ikke sige til fucking nogen, jeg mener. Skriv i kommentaren. Eller noget bare ikke. I skal bare ikke skrive, at jeg har fået at vide, hvor jeg er. Det er vigtigste. Men jeg synes, jeg så dem. Ja, fundet! Drenge! Jeg har fundet! Ja, der! Ja, drenge, jeg har fundet, drenge! Drenge, jeg har fundet! Det gider bare ikke at sige, at vi har fundet. Jeg hørte dem. De gider ikke indrømme, at de bliver fundet. Ja! Drenge, jeg har fundet! Drenge, jeg har fundet, drenge! Jeg har fundet! Så fandt vi der endelig. Vi har fundet. Det var fedt. Det var meget fedt. Og så han kan så ikke indrømme. Ja, han du har Det er fundet. fedt, at du siger det. Det var hårdt, var det ikke? Og vi har nogle Gode klips. Gode klips. Yes. Hvor lang er din video?
14. 14. Hvad? Jeg så det. Ikke nødvendigt. Oliver, jeg har fundet dem. Tak fordi du gad at se den her video. Det hjælper os rigtig meget. Så kan det være, du ser mig i den næste video, vi laver. Så husk, gå ned og like og subscribe. Det er helt gratis. Tryk på klokken, og det vil gøre dem rigtig glade. Så Yes. og håber du får en rigtig god dag. Ses. Vi ses. Ses.